Muldvarpen, der ville vide, hvem der har lavet lort på dens hoved. En dag, da den lille muldvarp stak hovedet op af jorden for at se, om solen var stået op, skete der noget. Den var rund og brun, lignede lidt en pølse, og det værste, den landede lige oven i muldvarpens hoved. Hvor frækt, råbte den lille muldvarp. Hvem er det, der har lavet lort på mit hoved? Men han var så nærsynet, at han ikke kunne finde ud af det. Er det dig, der har lavet lort på mit hoved? Spurgte han duen, som fløj forbi i samme øjeblik. Mig? Hvordan kunne du dog tro det? Jeg gør sådan, svarede duen. Og plask, klask. En hvid, fugtig klat landede på jorden lige ved siden af den lille muldvarp. Den stinkede helt op på dens højre ben. Er det dig, der har lavet på mit hoved? Spurgte han hesten, som gik og krassede på marken. Mig? Hvordan kan du dog tro det? Jeg går sådan, svarede hesten. Og plump klump. 5 store, tykke hestepærer dumpede ned lige foran muldvarpen. Den blev så benådet, at den satte sig på halen. Er det dig, der har lavet lort på mit hoved? Spurgte den haren. Mig? Hvordan kan du dog tro det? Jeg gør sådan, svarede haren. Og ratatatatata. 15 små runde kugler knaldede rundt om ørerne på muldvarpen. Han reddede sig i sikkerhed med et flot spring. Er det dig, der har lavet på mit hoved? Spurgte han geden, som gik og hyggede sig på marken. Mig? Hvordan kunne du dog tro det? Jeg gør sådan, svarede geden. Og klatte, klatte, klat. En masse maltbolchefarvede knolde trillede ned i græsset. Muldvarpen syntes næsten, at de var pæne. Er det dig, der har lavet på mit hoved? Spurgte han koen, der stod og tykkede drøv. Nej, hvordan kunne du dog tro det? Jeg gør sådan, svarede koen. Og svupti-vup, en stor brungrøn kokasse klaskede ned i græsset, i betænkelig nærhed af muldvarpen. Godt, det ikke var koen, der havde lavet på dens hoved. Er det dig, der har lavet lort på mit hoved? Spurgte han grisen. Mig, hvordan kunne du dog tro det? Jeg gør sådan, svarede grisen. Og slask. En lille, blød, brun bunke landede på marken. Muldvarpen holdt sig for næsen. Er det jeg, der har spurgte muldvarpen, men holdt inde, da han så, at det bare var 2 tykke grønne fluer, der sad og mæskede sig. Endelig har jeg fundet nogen, der kan hjælpe mig, tænkte den lille muldvarp. Hvem er det, der har lavet på mit hoved? Spurgte han hurtigt. Lige et øjeblik, summede de 2 fluer, og så lidt efter. Ingen tvivl om det. Det er en hund. Endelig vidste den lille muldvarp, hvem der har lavet lort på dens hoved. Hans Henrik. Slagterhunden, den Skiderik. Hurtigt som et lyn kravlede han op på Hans Henriks hundehus. Og pling! En lille sort pølse landede lige midt på Hans Henriks hundehoved. Glad og tilfreds forsvandt den lille muldvarp ned i jorden igen. Slut. Prut. Finale.